Velkommen tilbage, anden episode af UHC Team 3. Vi har ikke fundet på noget kampråb. Vi skal have et fedt kampråb, ikke altså? Kan vi ikke please sige det et eller andet med pebernød eller risalamande eller sådan noget? Ulululululululu! Altså, no, no. Det kunne være så hyggeligt. Hvad tænker du, synes jeg lige... Ej, bliver der lige tordenbashet? Åh, nå. Ja, oh, wow. Nå. Nå, men... Hvor er vi henne? Jeg er nede på... 36. Nå, ja. Okay, hvor er I henne? Jeg vil lige smelte noget jern. Så vi lige tager væk ind til siden. Kan jeg få nogle koordinater? Vi har ikke tid til at stoppe. Yep. Jamen, så start på fedt af basen, så skal du bare videre. Minus 97, 34, minus 154. Det var på før, Værsinger. Jeg kan jo ikke huske. Skal jeg hoppe op, eller hvad? Så, nu er der altså scary shit her. Er der en cave? Sådan. Aha. Jeg var minus 200 i set. Åh, der er guld. 4 guld. I hvert fald. Hvad er I på i set? Minus 192. Okay, så er jeg snart hen på set. Så skal jeg bare mod X. Ja. Okay, det her, det skal altså lige gøres by the book, ikke? Ja, det bliver ikke mig, der gør det, for jeg falder ned. Ser du 192? Åh, jeg ser jer! Ja, hey! Kan jeg grave lige ned her? Hvis vi bare... Lad os få, vi lige får en ravine, ikke? Okay, ja. Jeg graver ikke lige ned. Enderman, Enderman. Den gik godt nok, hvis det vil. Jeg har lyst til at tage den, men... Jeg er ikke sikker på, at det er taktisk smart. Nu skal vi også huske, at der er gået de første 20 minutter, så må vi dræbe hinanden. Åh, ja, det er rigtigt. Så hvis I ser nogen nu, så... Ja, så løber jeg. Ja, det gør jeg også. Og til alle jer derude i kommentarerne, det er rigtig sødt, I kommer med nogle gode tips og tricks og fortæller, hvad de andre har fået. Og hvor langt de nåede og sådan noget. Men desværre, så bliver det hele optaget på én gang. Så når I ser episode 2, eller den her episode, og har set episode 1, så... Så er det allerede. Der er godt nok meget guld der. Der er mega meget guld. Jeg tager jernpickaxe, sådan set. Det er nu, det er godt. Der er creeper dernede. Åh, nej. Jamen, der er noget her. Bridget over. Husk nu at passe på ikke at kigge på Enderman, og husk at passe på, hvis de dropper ned op fra. Åh, ja. Og så selvfølgelig, hvis du så bygge sider på og top på, hvis du ikke vil have skeletter i fjeset. Der er 3 guld i bunden også. Ja, der er mega meget guld. Sådan, jeg har lige stødt på jeres base her. Jeg koger lige noget mad, og så... Jamen, vi har mad, Værs. Jeg kan bare komme ned og få dit udstyr, skjold og svær. Jeg har med så mad til dig. Noget jern her. Nå, men det var godt, vi fik den jernpickaxe. Skal vi ikke glæde os over det nu? Jo, se, nu har vi 4 stykker guld, og så mangler bare dernede, men der står en lille creeper dernede. Ja, og så er der diamant lige om lidt, ikke? Og så skal vi også bruge den, og... Tør jeg gå ned til creeperen? Kig op, Benuna, pas på! Nej! Okay, stop. Hvor er du tavlig! Jeg løber bare for creeper, eller hvad der end kan være. Så godt, du løb, men du kiggede aldrig op. Nej, det tog jeg ikke. Det var der ikke tid til. Der er ikke nogen mulighed for, at de kan droppe ned i hovedet på os her. Mummi, du spiller den der sikker, ikke? Mummi, en mad? Nej. Oh. Jo, vi fik guldet. Jeg var lidt bange der. Du mistede et halvt hjerte. Ja, det er ikke så godt. Det kunne have hvad med det der mad der? Nå, det er Mummi. Det er Mummi, der er madmor. Du må godt få lidt mere mig. Her, kom jeg over. Jeg har også mad. Nå, har I delt op i 4? Jamen, jeg har delt. Jeg tør ikke gå over den der bro der. AAP. Det tør jeg ikke. Jo, kom så herover. Nej, det tør jeg sgu ikke. Der er ikke plads nok. Jeg har alt maden på, Mærsinger. Jeg har delt det hele op. Pas på med Endermanden dernede, ikke? Ikke kig på ham. Ja, jeg skal op herfra. Er du madsulten? Ja, meget. Okay, så kommer der her... Nej, jeg synes ikke. Mummi. AP, ja. Mummi, hvor skal du hen? Ja. Skal jeg lige... Skal du her, Værsinger, have alt det mad, der er delt op til dig? Og jeg har lige kastet ham mit mad. Nå, jamen, du kan lige få... Så kan du få noget her. Jeg kalder, når der er noget. Ja, ellers så kan vi bare fordele rundt, hvis vi mangler noget. Er det Beduna, der graver, eller hvad? Ja, det var mig. Okay. Hvor med skjold og svær og sådan noget? Ja, stå stille der. Stå stille der, hvor du står. Vi skal have en ny smeltecentral, men skal vi ikke ned i bunden her, fordi at det ser så dejligt indbydet ud? Jamen, jeg var også lige nede og kigge. Det ser ikke ud til, at der er nogen. Der er en zombie lidt længere henne, men... Kan vi sådan en af gangen gå ned? Ja, så... jeg tager bare min vej ned her igen. Hvem er det, der banker ind til? Jeg ser, om der er safe hernede. Ja. Jeg tager lige lidt... kul med?
Husk at crouch, hvis I kan. Hvis I ikke laver andet. Smeltes jo. Der ser safe ud. Eller ja. safe. Har du fakler? Nej. Jeg har masser af træ, hvis det er. Okay. En creeper hernede. Hvad med bagfra? Ingenting der? Det er skelet op. Der er et skelet oppe. Hvor oppe? Oh, nej. Oppe i, på en af kanterne. Okay, det skal vi ikke have i hovedet til gengæld. Det gør Nas. Hvad siger, skal vi gå ind her simpelthen og lave vores midlertidige smeltebase? Ja, hvorfor ikke? Vi vil godt bruge noget nyt, nogle nye hjerter. Det ændrer man der. Har I, Vi skal altså bruge det jern der. Mumi herover. Ja, men jeg skulle lige se, om der var safer. Mega safe, man. Jeg tror lige, jeg kiggede på endermanden. Jeg synes altså, vi bør nakke den der endermand. Jeg nakker den. Åh, nej. Så lave en ordentlig overdækning. Ja, ja. Jeg laver et indhak. En ordentlig med god plads til at bakke ind. Altså, en enderpearl vil være fantastisk at have, men... Jeg er ikke sikker på, at det er worth it. Det finder vi ud af om lidt. Åh, nej. Er Torten død? Ah, nej, han har stadig en liv. Det kunne være guld at finde Torten lige nu og lige ind til at slå ham. Når vi snakker om guld, hvem smed guldet i? Og det har jeg. Mumi. Jeg smed 5 i der og 4 der. Sådan der. Så er det bare vent. Så, yes. En enderpølse. Har vi ikke godt arbejde? Har vi set lige... noget mere jern? Jo, det har jeg her. Jo, jeg har også en hel masse jern. Kom. Hov, ikke den der, den der. Bank. Der, her i. Der mangler her i. Kul. Hvor har jeg 30 stykker jern her? Smelte. Sådan. Er jeg jernansvarlig? Du jerner dig bare igennem. Jeg skal i hvert fald ikke være ham, der har ansvaret for jernet. Det viser sig at være en god mistake. Det er rigtigt nok. Men altså, det kunne også have været helt galt. Hvem er guldansvarlig? Guldæbleansvarig? Det er heller ikke mig. Hvad er det, man skal bruge? Er det ingots, man skal bruge til guldæbler? Det er Beduna, kan jeg høre. Værsgo. Du har styr på det. Jeg siger, er det ikke nuggets? Det håber jeg. Guldnuggets? Hvad skal vi med dem? Nej, det er ingots. Det er, okay. Det er ingots. Det er hele ingots. Jamen, så... Det er så expensive, mand. Det er dyrt. Så har vi til et guldhjerte. Et guldæble. Yep. Kan vi ikke lave et eller andet mønster på vores banner? Vi har bare ikke noget farve. Ej, det er trist. Spørgsmålet er, skal vi gemme det, eller... Vi har rød farve. Sådan. Jeg har uld på mig. Jeg har 4 uld. Hvor mange uld har du? Jeg har 4 også kun. Men... Okay. Vi kan godt lave banner. Det synes jeg. Jeg glemmer at shift. Jeg er AP også. Åh, ja, så kan vi putte det på skjolden. Det er smart. Der ser jeg. Ui, så. Åh. Oh. Ej. Nej, du tog dem. Hvor flot. Ui. Ej, værsinger. Så tager du også mine bukser. Ej, det er ikke dårligt, det der. Ej, AP, så tager du også bukserne. Ej, nu stopper I. Altså, hvorfor tager I mine bukser af mig hele tiden? Altså, hvad er det for noget? Må du lige beholde bukserne på, mumie far? Jamen, jeg ved det godt, det. De 6 jern, jeg har på mig, er det nogen, jeg har fået, eller nogen, jeg selv har... ja, jeg har selv smeltet dem. Du var jernansvarlig, du tager dem. Ja. I take. Okay. Jeg har 7-4, så vi kan også lave pile på et tidspunkt. Vigtigt. Og er der mere jern her? Vigtigt. Om så, jeg miner lige der gravel, så vi kan få noget flint. Oh, der er en cave her. Oh, nice. Som om jeg hælder lidt med os nu, men nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Ja, det er ikke Men vi skal stadig lige tage en beslutning omkring, om vi vil bruge guldæblet, eller om vi skal gemme det til hårde tider. Gemme det? Okay. Borderen er her, den begynder altså at rykke sig. Kan jeg se? Oh nej. Godt, skal vi til at move. On. Det er svært at move hurtigt, når man er sådan under jorden. Den er bevægelse, kan jeg se. Hvilken vej skal vi? Vi skal mod øst. Kan det passe?
Her. Ja. Luna. Slut. Åh, oh, tak, mand. Okay, jeg får det. Skal vi... Her. Det er sådan set... Altså, det er, det er nighttime ovenpå igen, hvis vi skulle have været oppe. Hvor er Vasinkovic? Skal vi ikke have vores kulde med? Ja, det er længere end sådan noget jern. Okay. Skal vi pakke vognene sammen? Ja. Ja. Jeg har taget kulder. Så vi skal, vi kan eventuelt prøve at bevæge os mod øst, og jeg ved ikke, om vi skal gå efter noget diamonds eller hvad? Jo, det kunne vi det sagtens. Synes jeg helt sikkert. Det skal vi da næsten. Vi er næsten hurtigt, hinanden. Hurtigt 13, og så 4 branches bare ved siden af hinanden. Bare lige lidt kort. Det må vi gerne. Her, hvad siger jeg? Stand still, man. Der. Altså, er der nogen regler om, hvordan man må mine eller hvad? Nej. Det er jo ikke så fedt at se på altid, men altså... Ej, der er 20 der, hvad siger jeg? Det er fandme godt fundet. Undskyld. Mit workbench. Jamen, det må du godt. Ej, man kan godt komme lidt op og køre over det her. Det er lidt intenst, ikke? Altså. Jeg skal også I'm so excited. Så må du finde flasken frem i dag. Der er mere jern her. Du har ikke tid til at gå. Åh, oh, det er godt på duner, mand. Vi kører nu. Jeg skal snart have lejren op igen, fordi Aversinger pludselig kommer og smider en ordentlig stav. Så mangler vi bare noget mere guld. Jamen, skal vi lige ned på 13'eren? Nej, vi skal ned på 11'eren. Ja, vi er på 13'eren. Ja, vi skal 11. Ja, vi skal ned på 11'eren. Er I sikre? Ja, fordi det er 11'eren, så falder du aldrig i lava på 3. Nå, men det så bare... går du altid lige sådan, så den er på niveau. Det er altid godt at lave 11, det er også der bedst at finde diamonds. Men kan I så ikke lave sådan 4 koordinerede... Jo, jeg er i gang med at grave lidt ud her. Okay. Er der nogen, der har jern på sig, så kommer de lige over til jerntapper. Kan det være med afstand af 3 til hinanden? Ja, lige præcis. Kom og drop til jerntapper. Og husk ikke at mine den, hvis I har sten. Okay, ja. Jeg har en jern på mig. Jeg har smidt jern. Hvis jeg hugger... Der er mere jern her. Kan du hugge det? Jeg laver lige en pickaxe mere. Mumi, vi... Inden du begynder at grave ned ad din gang, så husk lige, hvis vi lige skal have lavet... Øj, der er en cave her, og der er guld. Sådan, der er masser af guld. Abby, har du crafting table? Stor cave, pas på, der er også lava. Der er også lava. Ja, jeg hugger guldet. Der er zombie og 2 creeper. Okay, stille og roligt. Stille og roligt. Zombie med læder. Play it safe, man. Okay, sådan der. 2 creeper derinde. Vi skal ikke bruge redstone til noget, vel? Til venstre. Ikke umiddelbart, men... Skal vi bruge... skal vi i nether, fordi så har jeg... Nej, vi har ikke diamant alligevel, så. Level selvfølgelig er jo fint nok, hvis det er. Men... Hvordan? Kan vi ikke få en, der lige holder øje med creeperne herovre? Jo, kan vi ikke nakke dem måske? Jo, det kunne man godt, hvis man kigger ned. Eller hvis man lige graver en ned. Han kommer der. Jeg har bare lavet den sikker, ikke? Ikke noget løbeværk. Spil den helt sikker. Ej, lad være med at tage den op fra. Det gør jeg heller ikke. Jeg får den bare lige herhen. Åh nej, rolig. Det er altså, du er super farligt, det du har gang i, Mumi. Det du sætter der, du. Jeg ved godt. Man skal lige lyde lidt farligt, ikke? Hvor er, Mumi? Stil dig her i stedet for. Så nu skal vi bruge en stak jern, så I skal bare give den gas. Skal vi bruge en stak? Ja, hvilken vej er du på vej? Jeg har 12. Hvad skal vi bruge så meget jern til? Kom og henter. Vi er nået til chestplaten nu. Nå, okay. Okay. Hvis vi kan... Den er eksplosivo. Skal jeg bare begynde at... Prøve bare mine? Nej, vi skal have lavet den der tunnel. Nå, hvor det er, vi lige stiller os op. 3x3x3. Ja, lige præcis. Og så kører vi bare en række. Ja, så kører vi ned af der. Så pas på her, Mumi. Pas på. Jeg passer på. Den første er her. Tak. Har du nogen, der mangler værktøj eller noget, så skal I bare råbe op. Nej, ikke umiddelbart. Så 3 her. Okay. Jernsko er klar til afhentning. Jeg har ikke nogen... jeg bruger stadig kun stenpickaxe. Jeg ved ikke, om det er meningen, der skal opgå der. Okay, godt. Jeg har kun den, der jeg kom til at lave en... Jeg henter. ...med stik. Ja, sko. Værsgo. Tak. Jeg har heller ikke nogen sko. Mummi. Åh. Oh. Det var ikke der noget. Sådan. Det koster, at man kommer og afleverer jern jo. Man skal komme og afleverer jern for at få sko. Nå, ja, men det har jeg også lige der. Værsgo. Nå, jeg har da også noget guld. AP, det kan du også lige smide. Nå, jeg har lavet jer en gang hver. Ja. Det er godt arbejde, det der vil jeg sikre. Jeg tager den her. Kan jeg vente på jer, eller hvad?
Nej, bare du laver noget. Det vigtigste er, at vi bare udnytter tiden lidt. 2, 3... Altid lave et eller andet. Sådan der, så er vi home free. Så kommer der nye ting. Hvad siger du mangler 2 ting? Stå der. Var det chestplate? Der er chestplates til alles. Fed. Lækker. Ja. Skal vi også lige koge noget mad, eller hvad? Tak. Der. Og så er det mumit. Ja, den har jeg. Godt. Så kan vi godt... Hov, det var din. Er der råd til... der er ikke råd til pickaxes, vel? Jo. Kan man få en jernpickaxe? Ja. Yep. Hvor meget har din tilbage? Kan du køre på den nu? Min? Ja. Ja, jamen, den er helt fyldt. Jeg tror, okay, jeg bruger så 3 jernpickaxes, så kører vi. De er klar til afhentning. Okay. Hov. Der. Husk dit ordrenummer. Er det, du har fundet? Duna, der er også jernpickaxe til dig. Yep. Alright, så lad os se, hvor Værsinger har... Og hvem var det, der manglede sin chestplate? Er det ikke dig, Mumi? Jo. Kan lige komme her. Ja. Better safe than sorry, man. Det er rigtigt, tak. Okay, hvor Værsinger er det vores gange her? Yep. Åh, Leve. Sidste. Har I... Shiften, Beduna. Spande med vand. Nå, vi skal op og hente vand. Ja. Det her, det bliver nok lidt svært. Alle vil gerne have en spand med vand. Er vi enige om det? Ja. Okay. Det er altid praktisk. Også i fight. Det er nat lige nu. Ja, okay. Så henter vi ikke vand lige nu. Okay. Så jeg har også fundet 8 stykker jern mere lige før, så det er også fint nok. Ja, jeg har også godt med jern igen. Jeg har ikke fundet noget. Jeg har fundet masser af red. Jeg har fundet masser af redstone set. Det er fedt. Sætter I fakler efter jer, eller kører vi bare derudad? Jeg sætter et par stykker. Ja, nogle gange gør jeg også. Så vi gider ikke have de spawner efter os. Nej. Redstone er ikke dumt at hakke, hvis vi kan bruge... Vi skal jo bruge XP. Levels. Det er kun for XP. Ja. Yeah. Jeg har glemt at hakke det. Tag det, hvis du har tid, skulle jeg til at sige. Ja, men vi kunne... Redstone. Der er også blevet en eller anden trap-maskine eller sådan noget. Okay. Det er måske lige. Jamen, så er der spænding her. Der bliver strip-minet, og det var guld. Det er mega spændende, det her. Jeg fik 4 stykker guld. 5 stykker. Sådan. Nice. Er der noget, måske et tip i at lukke af efter, sådan, så der ikke er nogen, der kan komme ind og hakke os bagfra? Nu skal vi til at tænke på, at de rent faktisk kan finde os. Jeg har fundet guld. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi skal bare lige have minibasen med os. Diamanter! Sådan. Men, skal vi lige bygge vores tunneller sammen? Jeg har lige fundet 7 stykker guld. Det er okay. Jeg bygger lige ind til Beduna, hvis du bor herovre. Ja. Og lige videre. Skal jeg hente minibasen? Er vi på vej mod midten i de her gange? Så jeg kan løbe tilbage og hente minibasen? 9 diamanter. Sådan. Hedder dem godt, da. Ja, vi er på vej mod midten, tror jeg. Eller, vi er i hvert fald ikke på vej ud af. Der stod der også midten er på minus 3700. Ja. Yeah. Så vi er på vej mod midten. Fedt. Ja, den har mistet lidt liv. Torden, bimse og grip. Shit, der er silverfishes her. Åh, nej. What? Jeg mener lige nogle blocks, og så kom der sådan noget røg. Dem skal man bare lade være med mine. Ja. Er vi Extreme Hills? Nej, vi er i Wooded Mountains. Der kom i hvert fald... Jeg prøver lige at slå med bare hånd. Ja, det er der. Nej. Beduna blev bange igen. Nå, tak for den gang. Vi ses i episode 3. Hej. Hej.